Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 4 af Draft to Glory. Jeg kan sådan set blive ved med at gentage mig selv. Jeg støtte på alle de her videoer har været fuldstændig fantastiske. Også selvom der har været sådan noget crash i løbet af videoen, som dog burde være fikset. Det burde det, jeg lover. At vi så samtidig bliver ved med at vinde draft efter draft efter draft, og efter de tre første draft har en historik på 12-0, tre sejre og en målscore på 49-2. Så går det okay, vil jeg sige. Det skal selvfølgelig slut på et tidspunkt, vi krydser fingre for, at det ikke bliver i dag. Lad os se, hvilke formationer vi får. Vi får faktisk nogle gode nogen. Vi får to 4-3-3, som jeg rimelig godt kan lide. Igen, den kan man tage. Jeg tror også, det er den, vi havde i første episode, faktisk. Vi går med den her, da det er nok den næstbedste formation, der følger mig. Skal vi se, om vi kan få noget godt. Det kan vi, fordi Mkhitaryan er ham, jeg tager. Jeg ved ikke, hvad I tænker Ronaldo. Men jeg prøver måske, hvis jeg kan køre noget Bundesliga Hybrid. Eventuelt en Aubameyang, fordi 99 pace. Ja, tak. Og ellers, prøv noget andet end den spanske liga. Du synes, vi har haft Ronaldo og sådan 97 og 99. Så hvorfor ikke prøve noget andet? Sats på en Pierre, Emerick Aubameyang eller Lewandowski. Lewandowski 98. Okay, det er faktisk en solid start. Sjovt nok. Men jeg havde ikke forventet, at hans 98 score ville komme frem. Jeg havde måske tænkt 90, 93. Nogle af de der informs, han har en del. Kan ikke fortsætte. Ribéry, måske inform Douglas Costa. Så gik den heller ikke længere. Vi har Di Maria. Vi kan nemt få en bedre Neymar, så vi går også med Di Maria. Og så kører vi videre herover. Håb på noget Bundesliga. Pjanic Koke. Pjanic. Okay, Koke han er sådan rimelig god. Det er Pjanic også. Men han bliver svært at linke op til nogen. Så skulle det være sådan til Nangolan. Så vi går med Koke, fordi det kan være, der kommer noget spansk op på den anden side. Det skal vi ikke rigtig kunne. Yes, skal vi ikke kunne udelukke? Ah, nej, jeg bor ikke i Randers. Nå, vi kører videre til offensiv midt, så vi kan få noget Thomas Müller. Nej! Kaka. Nu skal jeg tænke mig godt om, hvor der er grønt link her. Der er en jeg kan ikke afvise Kaka, hold nu op. Kaka han er en af mine yndlingsfodboldspillere igennem hele min tid som fodboldfan. Og så har han det der kort, jeg bliver nødt til det. Beklager. Det skal tages. Lampard vil link op faktisk. Sanchez Modric. Nej, den virker ikke. Jeg har Santi, virker heller ikke. Okay, skal vi gå med noget Frankie Lampard? Se om vi kan køre noget MLS på midtbanen måske. Vi gik hurtigt væk fra det der Bundesliga. Jeg håber, vi kan vende der tilbage. Som sagt, det kan vi jo nemt, hvis vi tager ham. Men vi tager Kurzawa, så vi linker ham herop til. Det er nok mest højre kanten, vi skal satse på, der bliver Bundesliga. Det er ligegyldigt det her. Bum, væk med. Kom nu, Boateng. Bare sagt lige. Altså. Ja, vi går med Barzagli. Eller Barzagli, eller hvad han nu hedder. Nu må der ske noget Bundesliga. Please. Hvorfor får vi ikke det? Det er sjovt nok kun den spanske liga. Med Gaspar og Martinez. Ja. Og vi bliver nødt til at gå med en af dem. Great, så er vi tilbage til den spanske. Jeg skal nok se, om jeg kan køre andet end den spanske. Men hvis de bare kunne give mig lidt fra Bundesligaen. Benaglio, det er jo en start. Men han er godt nok lort. Nå, 90 rated. Inden vi er hernede på reserverne. Åh, okay, nu skal man tænke sig godt om. Vi har Keylor Navas, der er vanvittigt god. Vi har dog haft ham et par gange. Der er Buffon, der linker op til Barzagli. Faktisk et hyperlink. Så han vil være på fuld kemi. Men Buffon, han er bare lort. Så spørgsmålet er, hvad vi skal gøre. Jeg vil gerne undgå den spanske liga. Men jeg synes virkelig også bare, at Buffon han er en dårlig målmand. Nu tager vi ham alligevel, fordi der har efterhånden lovet, at det ikke skal køre den spanske liga. Så lad os se, hvad vi ellers kan få ud af det hold. Philip Luis, igen spansk liga, Varane, spansk liga. Osingva, super league. Okay, vi prøver at gøre Varane. Jeg tror ikke, vi kan smide ham ind endnu. Kom nu. Okay, jo, Bonucci, perfekt. Så har vi den trio dernede. Hvis det havde været Team of the Season Buffon, havde det været bedre, men ja. Okay, Steven Gerrard. Nu har vi altså Lampard, Gerrard og Kaká. Det kan godt blive interessant det her. Lad os se, hvad vi kan få ud af det. Vi kan få dårlig kemi i hvert fald. Det vidste også det. Jeg bliver nødt til at smide dem ind. Ja, de skal nok spille alle tre. Det satte jeg på. Iniesta. Nej, nu har vi gået væk fra de spanske. Men på grund af rating, så tager vi dem. Han skal helst ikke spille. Payet. Igen, vi har ikke rigtig noget Premier League. Men igen, højst rating. Tager Payet, så må der gerne snart ske noget. Reus, du er Bundesliga. Jeg kunne smide dig over på venstre kanten. Og så sats på
et eller andet nede på venstre bakken. Altså, han er højst rated, så vi tager ham lige meget hvad. Så må vi se, om vi kan få ham ind. Det er bare spansk liga, spansk liga, spansk liga. Come on, giv mig noget andet. Matuidi. Nej, han vil faktisk... Okay, det bliver nok svært at få dem alle tre ind. For I kan godt se, nu har vi altså Di Maria, Matuidi og Kurzawa. Alle på fuld kemi. Så det bliver nok svært at få Kaká og Lampard og sådan nogen ind på holdet, men... Ja, lad os se, hvad med Reus, Geminus, kemi. Kigger vi på senere. Vi mangler stadig vores sølvspillere. Den kommer nok snart. Mota vil linke op til Matuidi. Vi har Ron Fran. Det er faktisk et hyperlink. Så det gør vi da. Gør vi ikke? Jo. Ron Fran, det gør nok ikke hans timer ved season, men... Da det er en hyperlink til Koke, så er han allerede på fuld kemi. Så det er fint. Arnautovic. Højst rated. Kontrao. Okay. Vi tager Arnautovic, og så får vi vores sølvspiller nu. Ja, igen, det var jeg forberedt på. Ikke rigtig nogen, vi kan bruge. Lad os tage en islænding. Og vi røg hernede på 88. Jeg er faktisk rimelig godt tilfreds med holdet. Også fordi der har kun er to spillere fra den spanske liga. Det kan være en Iniesta, han ryger ind på offensiv midt. Det gør han nok. Vi kommer nok til at køre den der opstilling. Men i hvert fald, jeg vil lige se, om der er noget, der skal ændres. Ellers så får jeg også lige sorteret bænken. Og så er jeg tilbage om 3, 2, 1. Der blev altså ikke ændret i startopstillingen. Vi fik dog de bedste spillere på bænken. Og vi ender altså samlet med at få et hold med 89 i vurdering og 99 i holdånd. Så endnu en gang en solid draft. Og for første gang i Draft to Glory, der formår vi faktisk at bygge et oprigtigt hybrid. Vi har Serie A-triven hernede med Juventus 3. Juventus italiener, så har vi altså venstre siden, der er fuld PSG, så har vi noget Bundesliga på toppen, de har dog ikke specielt god kemi, jeg tror de har 6 begge to, der er 7 til Lewandowski, 6 til Mkhitaryan, og så har vi altså 3 fra den spanske, vi slap ikke helt for dem, men kun 3 ud af 11 spillere, det er fint tilfreds med. Planen bliver dog, at vi skifter Kaká ind for kickoff i stedet for Iniesta, fordi det der Kaká-kort, det skal jeg prøve. Og så kan det også være, at vi indskifter Steven Gerrard i stedet for Koke, hvis vi for eksempel kommer stort foran, fordi jeg synes faktisk, Koke han er rimelig god. Men det tror jeg også, Gerrard han er. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så tror jeg faktisk, det er vores højst rated draft. De andre, de har ikke været sådan... De har været okay højt rated, men der har ikke været specielt meget kemi. Vi har 99 på det her, og vurderingen den er 89. Så jeg er ret overbevist om, det er vores bedste hold. Og siden vi kunne formå at vinde draften med de tre første, så vil det også være passende at vinde draften med det fjerde, nu hvor det alligevel er det bedste hold. Men som jeg sagde i indledningen, det må jo stoppe på et tidspunkt. Jeg kan ikke blive ved med at vinde alle de her draft. Jeg har vundet de tre første. Skal vi ikke se, om jeg også vinder den fjerde? Og i den første kamp kan vi se, at vi skal op imod et 191 rated hold. Virkelig. I første runde, hvordan er det fair? Et sindssygt hold. Timothy og Messi, hvis det også en Timothy og Neymar. Men vi får altså den bedste start. Fantastisk afslutning. Op på overlæggerne af ingen andre end Lewandowski. Men ja, efter 5 minutter får han en chance. Elendigt målmandsspil. Direkte ud til Messi, der nemt kan lægge den bold ind. Og 5 minutter, næsten 6 minutter, så er vi bagud. Mod et 191 rated hold. Så det skulle gå hen og blive en lang kamp. Men så skiftede jeg Kaká ind med det samme. Og første boldberøring, ja det er sådan set anden. Han starter også angrebet, og han slutter angrebet. Indskiftet Kaká, I man of the match. Får også en scoring her. Her får vi et hjørnspark. Vi ligger ned på kanten af feltet til Koke. Og den der taktik der, den tænker den kunne være sjov at prøve. Den virkede ikke helt med at score direkte på en flugt derfra. Men bagefter så får vi altså en chance. Lewandowski sparker den ind, skulle man umiddelbart tro. Fordi det bliver åbenbart til et selvmål. Jeg kan overhovedet ikke se, den bliver rettet af. Men det gør den, og så her får vi Di Maria igennem. Spil 40 minutter, og det giver et hjørnespark. Jeg tænker, hvorfor ikke prøve den her taktik igen? Jeg ved, Koke ligger derude. Vi lægger den ud til ham, og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Den der, den kan jo ikke rammes meget bedre. Jeg har aldrig nogensinde set, eller i hvert fald selv prøvet, at sparke så hårdt til en bold i FIFA. Det virkede lidt mærkeligt, at den kunne få så meget fart. Hvilken flugter af Koke, det hjørnespark, ligger selvfølgelig også fantastisk af Di Maria. Men du kan ikke engang nå at se bolden, så hurtigt går det. Fantastisk sparket af Koke, og vi går også til halvleg 3-1. Og ud fra de her stats, så var det altså også fuldt fortjent. Så også selvom det var mod 191 rated hold, hvilket jeg var lidt nervøs for at møde. Men hvis jeg tror, det første mål var godt, så nyd den her perle af Di Maria. Bolden rammer aldrig jorden. James Rodriguez, VM 2014. Du kan gå hjem. Det her er et kongemål af Di Maria. Så to fantastiske flugter, sådan inden for sådan 10 minutter eller sådan noget. Fuldstændig vanvittige mål her, Di Maria. I kan også lige få lov at se den i replay. Vi lægger den op, lægger den over med Lewandowski til Di Maria, og I kan se, at vi tæmmer den. Med ryggen til målet drejer vi sådan rundt, og inden bolden rammer jorden, flugter vi til den. Så et ganske stabilt mål, og så skulle vi ligesom ikke kunne få flere af de gode Kaká utroligt tæt på at kunne lave vores tredje
perlemål inden for blot et par minutter, men i stedet for så får han altså en chance. Det skal selvfølgelig give rødt kort, men det er jo FIFA. Så Buffon, han får ikke engang gul kort for den der. Og det var jo et mål, jeg tog direkte væk fra ham. I stedet for, så bliver han nødt til at tage et frispark, og den er nem at læse for Buffon. Og så får han et hjørne, og på det hjørne, så er han heller ikke heldig. Stolpen og returbolden får han ikke engang over stregen. Han vælter bare i stedet for. Så jeg havde lidt under min modstander på det her tidspunkt. Og det var altså også det sidste, der skete i kampen. Di Maria man of the match. Fortjent nok, hvis man i hvert fald skal kigge ud for det mål, han fik lavet. Han lavede også assisten til Kukke. Og vi vinder altså den første kamp i den her draft 4-1. Og vi går ind. Endnu en gang møder vi et hold med fuld kemi, og vi har så også en team af de her Ramos den her gang. Stadigvæk utrolig stærk offensiv med MSN, og ellers bare et fuld spansk hold, som vi har set det så mange gange, og det er altså også ham, der får den bedste start. Suárez brænder, fantastisk redning på Buffon, og han skulle egentlig arbejde lidt mere, end han skulle tidligere. Her får han endnu en gang en hovedrolle, hvor han altså nemt piller bolden. Og så er det lige pludselig vores tur. Di Maria igennem, nemt forbi 2-3 stykker, lægger den tilbage til Kaká. Vi lægger den tilbage til Matuidi, skyder, blokeret. Men vi får bolden igen, Lewandowski også blokeret. Så han stod altså også godt i forsvaret. Men vi presser selvfølgelig på Mkhitaryan. Gode driblinger, finder altså Kaká, som jeg selvfølgelig har valgt at indskifte igen. Og han står bare det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og den bliver sat op i hjørnet. Og blot 2 minutter senere, så hans forsvar er fuldstændig ude af balance. Jeg finder Lewandowski i dybden, og vi lægger den ind til 2-0 med et cheeky lob ind over målmanden. Og fra 0-0 til 2-0 på cirka 3-4 minutter, det er altså ikke godt for min modstander, fordi nu begyndte han lige pludselig at tage mange flere chancer, han ikke havde gjort den første halve time, hvor han lige så godt kunne være foran som mig. Her får vi mulighed, Di Maria. Jeg prøvede på Rabonaen, det virkede ikke helt, og vi går ind mod det 45 minutter med Di Maria igen, og I skal så lige nyde den her finte igennem 2 personer. Bøberspinde. Flat langs jorden, den bliver godt nok rettet af, men det bliver ikke et selvmål. Så jeg ved ikke helt, hvad der er galt med IA. Men Di Maria scorer endnu en gang et nydeligt mål. En god draft, han er i gang med, en god episode. Og vi går altså også mod selv en god episode, da vi får en 3-0 ved halvleg, og det må jo næsten ikke gå galt. Så ja, 3-0 ved halvleg ud fra de der stats fortjent. Vi havde 9 skud, 6 inden for rammen. Og vi skulle se, om vi ikke kunne gøre det til lidt flere, og blot et par minutter inden i anden halvleg. Kaká, han leger fuld. Stændig med det forsvar. Han går igennem bogstaveligt talt. Der bliver ikke løbet der. Jeg gik igennem forsvaret, og den her mand er fantastisk, og han ligger selvfølgelig bolden ind. Han er nær at spille med Kaká, en sand legende, en af mine all-time yndlingsspillere, og vi skulle selvfølgelig se, om vi ikke kunne få endnu flere scoringer. Her er Gerard, nok en af Liverpool-fans yndlingsspillere igennem tiden. Han finder Di Maria ind på midten, der endelig scorer på Rabona. Det havde jeg prøvet et par gange. Ikke et super kønt mål, fordi vi trods alt sweater den, men det tæller stadigvæk. Og så er det endnu en gang Kaká til at drive gæk med forsvaret, men så kom den der redning ud af ingenting. Så det havde jeg ikke set komme, og her er vi tæt på en kongescoring. Åh, Mkhitaryan, det havde fortjent bedre, det havde været et fantastisk mål. Og Di Maria har lavet gode mål tidligere, og hvorfor ikke fortsætte? Jeg kunne nemt have løbet videre, men hvorfor ikke bare sparke den ind, når Di Maria er i den form, han er i ydersiden? Rammer bolden klokkeren, og den sidder i hjørnet. 6-0, og Lewandowski, han vil da også lege med. Han fyrer også en yderside, og den sidder også oppe i hjørnet. 10 minutter tilbage, og 7-0, og kampen var allerede lukket ved halvleg. Men det er bare så sjovt at spille med det her hold. Så ja, vi går selvfølgelig. Skal vi ikke se, om vi kan få en 8-0? Skal vi ikke det? Mkhitaryan fra hjørnet dribler sindssygt mange mænd. Men endnu en gang, så ser vi altså en redning, der kommer lidt ud af ingenting. Di Maria, han får man of the match. Det er fuldt fortjent. Han scorer 3 mål. 2 Kaká, 2 Lewandowski. Og så går vi altså ind til tredje runde. Jeg håber næsten ikke, I så det der stats. Det havde 17 skud inden for rammen. Så det er lige før 7 mål ligger meget. Men jeg tager det gerne med. Vi går ind i semifinalen, hvor vi endnu en gang skal møde Messi og Ronaldo. Dem I kender. Men der er alligevel nogle andre spillere, som ikke har så meget kemi. Og det var en utrolig kedelig kamp. Jeg beklager, det er nok den kedeligste draftkamp, jeg har spillet. I kunne se, at der skulle gå en halv time, før jeg fik en chance. Og så kommer jeg til at give ham den her. Jeg ved ikke, hvordan han brænder. Imponerende nok af Griezmann. Jeg havde ikke lavet noget hele første halvleg. Jeg får altså en chance her med Kaká. Og det er klamt, jeg sweater, men jeg havde ikke set noget til hans mål hele første halvleg, så jeg skulle bare have bolden ind. Jeg ved ikke, hvor de der skud kommer fra. I kommer til at se 3, 2, 1 gå over og vise statsene. Der var de bum. Jeg havde åbenbart 4 skud. Jeg kan simpelthen ikke se, hvor de 4 skud kom fra. De må virkelig have været dårlige. Så, og så får vi også vel 5. skud i kampen, Di Maria en kontra. En utrolig kedelig kamp, hvor jeg reelt set kun havde 2 highlights fra min side at vise jer. Og de resulterede begge i mål, så det viser selvfølgelig bare, at jeg afslutter mine afslutninger, hvilket var en god ting. Så vi vinder kampen 2-0, den kedeligste draftkamp, jeg nok har spillet, som I kan se på de der stats, heller ikke vildt underholdende. Men vi går så ind til finalen og håber på, at vi kan få en god start, for efter blot 10 minutter, så forærer han bolden til Di Maria, kører ned 2 med Lewandowski, og selvfølgelig brænder Di Maria ikke
Den her chance, den sender han selvfølgelig op i hjørnet. Vi får en god start. 10 minutter spillet, og Di Maria, han har bare været fantastisk igennem hele den her draft. Og igen kan I se ham kreere chancer med spinnen tilbage til Lewandowski. Elegante driblinger og forsvaret. De gør ikke så meget for at tackle ham, føler jeg. Det er det blot 3 minutter efter, Di Maria har scoret. Og 2-0, takket være Lewandowski. Og vi skulle se, om vi ikke kunne få lidt flere chancer. Lewandowski over til Kaká. Og den bliver finesset med en solid redning af hans målmand. Det giver dog et hjørne, som Mkhitaryan tager sig af. Heel to heel igennem. Jeg synes ikke, hans forsvarsspil er prangende igen. Det kan godt være, det er svært at tackle mig, når jeg dribler på den der måde med bolden tæt ind til fødderne. Men alligevel, jeg synes, han kunne godt have gjort det bedre i de her situationer. Og her, han dribler ned forsvaret. Jeg takler, jeg kører en kontra, endnu en gang en solid redning, og så får han selvfølgelig også en redning bagefter. Utrolig god dobbeltredning af hans målmand, og så skal vi altså stadigvæk op og jagte den 4-0, som vi åbenbart ikke må få før det 33. minut, hvor Matuidi han sparker den her ind i hjørnet. 4-0 og kampen var vel lukket ved 3-0, men vi skal presse på, fordi 4-0 er ikke nok. Vældig Maria, har du lavet nok gode mål den her episode? Nej. Han har 2 stjerner svag fod, lad os lige huske det, og så alligevel, så banker han den der op i hjørnet med hans højre ben. Det her, det var en Di Maria i topform. En Di Maria, vi ikke så i Manchester United. Og vi får da også lige lov til at se det der mål i replay. Endnu en gang sætter han 2 mand af med et burpee-spin. Den her gang bruger han højre benet, og den kan ikke sidde meget bedre. Og det var altså også afslutningen på en af de bedste finale første halvleg, jeg længe har spillet. 11 skud, 10 inden for rammen. Han havde ikke et eneste skud, Di Maria i topform. Kaká i topform, her kan I se gode skills fra Kaká, kører nemt elegant forbi forsvaret. Og det føles bare som om, at han ikke laver noget på det tidspunkt, men han spiller faktisk. Han spiller bare ikke så godt, følte jeg. Nogle random glidende tacklinger, I kan se. Koke kommer igennem, ødelægger hans forsvarsspiller 2 gange, før han sparker den ind til 6-0. Og Kaká kunne lige så godt have skruet før. Det havde også været et fantastisk mål. Men 6-0, 50 minutter spillet. Og vi skal selvfølgelig bare se, om vi kan få en 7-0 og Lewandowski. Altså, han kan godt sparke til en bold, hvis det skulle være i tvivl. Det er ikke første gang, vi ser ham gøre det i den her episode, hvor han bare nærmest stående yderside op i det fjerne hjørne. Og ja, 7-0, er det nok? Kaká, hvad synes du? Skal vi ikke lige få et godt mål, hvor du endnu en gang går igennem hele forsvaret? Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvordan Kaká igen bare går igennem forsvaret. Det skal jeg sige til ham, at han var pivelendig, ham jeg mødte. Det var den nemmeste draft-sejr, jeg har fået, i hvert fald finalemæssigt. Vi havde også en kamp, hvor vi vandt 7-0. Der havde vi 17 skud inden for rammen. Den her kamp, der havde vi 18. Så alene de to kampe skruede vi 15 mål sammen, og vi bliver altså også belønnet med 50.000 pakke, og vi fortsætter selvfølgelig vores enormt høje niveau her i draften, så skal vi ikke se, hvilket pack-lock vi får nu, hvor vi har vundet vores 4. draft i træk. Okay, så det stoppede altså ikke helt det der med at vinde draften. Men jeg skal da ikke bruge mig 4 draft spillet, 4 draft vundet. Vi skal have åbnet en 5.000 pakke med vores anden 50.000 pakke i den her serie. Den første, det var ikke godt, der fik vi Ryan Shawcross, så skal gerne blive bedre den her gang. Vi åbner selvfølgelig ud med 5.000 pakken, den selvfølgelig er den værste. Lad os se, den er sikkert med, at vi får den bedste spiller i den her pakke. Skal vi se, vi burde kunne slå 77 rated en unrare. Måske kunne Mbolo gå for noget, kunne han det, han er trods alt nyt kort. Ja, han går faktisk for sådan, vi sætter ham op til sådan 800, så får vi da lidt, 700. Ud af ham, lægger den der op, de her de burde også gå for noget. 1000 kviksel, okay, cirka 2000 ud af den der 5.000 pakke. Det vil sige, at vi skal have 13.000 coins i værdi i den her 50.000 pakke, for vi har tjent den her draft game. Altså, vi har vundet 4 draft i træk. Det må da snart blive belønnet med en god spiller. Jeg tror stadigvæk den bedste, det er Raheem Sterling i episode 2 eller sådan et eller andet. Skal vi se, hvad episode 4 bringer os. 50.000 pakke, please. Oh, ja tak, ja tak, no way. Vi får 85 villian. Det kort der, det er godt. Det går for meget, og vores første pink, og det er så 85 villian. Okay, det var vist også på tide ved at mene, at vi fik et godt kort. Skal vi se, 250.000, jeg gætter på 110.000 går han for. Skal vi se, går den? Ej, virkelig? Det er okay, det er lidt under 100.000, måske 85.000. Det er stadigvæk en solid profit. Jeg troede faktisk, at han ville gå for mere, men en villian 85 rated pink kan vi ikke rigtig brokke os over. Resten, det er så ikke så godt. Men ja, okay, vi formår altså at vinde vores 4. draft i træk, og første gang får vi en god spiller, Villian Pink, cirka 80.000 coins only, så vi er snart op på de der 200.000, vi startede på 90.000 for 4 episoder siden, vi er cirka op på 200.000 nu, og de ryger selvfølgelig ud til nogle af jer, når den her serie den slutter. Jeg håber ikke, den gør forløbende, fordi det går enormt godt lige nu, så ja, Villian,
slutter vi altså den her episode af på, og hvis du synes, at det her det var en fantastisk pakke og en fantastisk episode, og du bare synes, det er super fedt, at jeg formår at vinde alle mine kampe, det er altså 20 sejre i træk, er det ikke? Eller hvad? 16 sejre i træk. Så smid en stor like på den her video. Er du ny på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Ellers var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.